Jeg har fået spørgsmålet om en massagepistol er bedre end en foam roller. Og det er et interessant spørgsmål, specielt hvis du sidder og tænker, at du gerne vil investere i en af delene. Om det så skal være en massagepistol, en foam roller eller en sportsmassør. Så jeg vil gerne give min personlige vurdering af, hvad jeg synes, der er det bedste, og hvad fordele og ulemper er ved det. Men for at forstå, hvorfor det er vigtigt at give sig selv tid til at få en massage, eller give sig selv en massage, så skal du tænke på, at din krop konstant er i arbejde. Om det er fordi, du er på træne, om du sidder på et arbejde, du har et arbejde, hvor du går meget rundt, løfter ting, om du skal handle, lave mad, eller hvad du laver i hverdagen, så er din krop konstant i arbejde. Så vi har altså hele tiden et pres på vores krop, på vores muskler og på vores led. Husker du ikke at strække ud eller massere dine muskler, jamen så trækker dine muskler sig sammen. Og vi skal også huske på, at vi skal slappe af. Gør vi ikke det, jamen så vil vores fascier netop blive strammet meget op, og det kan betyde, at vi får en betændelse, vi får dårlig fleksibilitet og mobilitet i vores muskler og led. Og så spørger du dig selv, jamen hvorfor er mobilitet overhovedet vigtig? Og mobilitet er sindssygt vigtig. Hvis du er opstrammet et sted, jamen så kompenserer din krop et andet sted. Forestil dig, at du har meget stramme baglår, altså din hamstrings er helt strammet op. Jamen så går din lænd, altså din nederdel af din ryg, går hen og kompenserer for den stramhed, der er i baglårene. Og så vil det gå hen på et tidspunkt og give dig lændeproblemer, ondt i ryggen og dårlig position. Så derfor er det sindssygt vigtigt, at vi husker på, at vi skal give os tid til at massere, vi skal give os tid til at strække ud i vores muskler og led. Og det er så her, at foam roller og massagepistol kommer ind i billedet. Fordi med en foam roller og en massagepistol kan du nemlig nemt selv massere og gøre dig mere mobil i dine led og muskler. Så hvis vi kigger på den første, som er foam roller, jamen den jeg har her, det er en flad overflade. Man kan også få dem med knopper og alt muligt, så det går dybere. Men jeg foretrækker faktisk den helt flade. Den her fra Triathletic, og man kan købe den inde på min hjemmeside også, hvis man har lyst til at få fat i en foam roller. Foam roller, den kan hjælpe dig med at lindre muskeltræthed, ømhed og betændelsestilstand i kroppen. Den hjælper dig også med at øge din bevægelighed i muskler, led og sener, så du får en bedre range of motion, altså din bevægelsesmønstre bliver større. Så kan du komme dybere i din squat, du kan blive bedre i din dødløft og generelle hverdagsaktiviteter. Når du foam roller, så bliver dine nervereceptorer stimuleret. Det sender en besked til hjernen om, at nu skal vi slappe af der, hvor du er i gang med at foam rolle. På den måde så slapper du altså af i musklerne, hvor du er i gang med at arbejde. Samtidig så øger foam rolleren blodtilførsel ned til de muskler, hvor du arbejder. Det vil altså sige, at der kommer mere ilt, der kommer flere næringsstoffer ned til de muskler. Du reducerer samtidig restitutionstiden, og det vi kalder DOMS, som er den forsinkede muskelømhed, du mærker i dine muskler. Det vil sige dagen efter eller 2 dage efter, så begynder du at blive rigtig øm der, hvor du trænede. Så derfor så er det en rigtig god idé at bruge foam rolling både før og efter din træning til både at øge din præstationsevne, forbedre din range of motion, og så samtidig for at reducere din restitutionstid og muskelømhed, du vil mærke i din krop. Personligt anbefaler jeg, at man kombinerer foam rolling med dynamiske stræk for at få den største effekt ud af det. For at opsummere fordelene af foam roller, så får du øget blodtilførsel til musklerne, øget ilt og næringsstoffer til musklerne, du slapper af i dine muskler og led, du lindrer muskelømhed, muskeltræthed og betændelsestilstanden. Du forbedrer din range of motion, og samtidig så mindsker du din restitutionstid og følelsen af DOMS dagene efter. Og så lad os snakke om massagepistolen. Jeg har denne her, og til lige at forstå, hvad en massagepistol er, jamen så er det et værktøj, som den sender i forskellige niveauer et tryk på musklerne. Den jeg bruger her, den har 4 forskellige niveauer, så i forhold til hvor hårdt tryk man vil have på sine muskler, hvor hurtigt det skal gå, jamen så kan man så indstille den efter det niveau, man gerne vil have. Det der er den største fordel ved massagepistolen i forhold til foam rolleren, det er, at massagepistolen er nem at anvende. Når du bare ligger og slapper af, ser tv eller hvad du gør, så kan du nemt egentlig bare bruge massagepistolen, uden at skulle bruge resten af kroppen til ligesom at rulle med, som du gør med foam rolleren. Ligesom med foam rollerne, så udløser massagepistolen også neurologiske ændringer i musklerne. Du øger blodgennemførslen til det område, du masserer. Du sender mere ilt, du sender flere næringsstoffer ned til musklerne. Så alt i alt så giver den det samme. Så hele princippet i at skulle massere er det samme. Så igen, du lader musklerne slappe af,
og du lindrer muskelømhed, muskeltræthed og betændelsestilstanden. Det, der er fordelen ved massagepistolen, det er, at du kommer dybere ned. Foamrolleren, som du kan se, som også har en flad og glat overflade, jamen den tager jo hele musklen, når det er, du masserer. Så til at komme ned i de dybere små muskler, jamen, så kan massagepistolen lige det ekstra. Der er også mulighed for at ændre selve hovedet. Der er forskellige hoveder til massagepistolen. Der er sådan en som den her, sådan en som den her, og sådan en flad en her, og så er der så den, jeg har på allerede nu. Så ved at bytte dem ud, jamen så kan du så opnå noget andet. Så hvis du vil rigtig dybt ned i muskel, jamen så kan du tage den, der er lidt mere spids, og komme lidt dybere ned. Så helt klart, så føler jeg, at jeg kommer dybere ned i musklen med en massagepistol, end jeg gør med en foamroller. Så den store forskel fra massagepistolen til foamrolleren, det er den dybdegående følelse. Den mere intense følelse. Og så samtidig, at det er lidt nemmere bare lige at tage massagepistolen, og så køre og ligge og slappe af samtidig. Fordelen ved foamrolleren i forhold til massagepistolen. Med massagepistolen, der kan du ikke massere dig selv over hele kroppen. Det er lidt mere besværligt at skulle om og massere sig selv på ryggen, og så samtidig slappe af i ryggen. Hvor med foamrolleren, der kan du faktisk nå hele vejen rundt om kroppen selv, så på den måde er det væsentligt nemmere. Så der vinder foamrolleren helt klart, medmindre du selvfølgelig har en partner eller en ven eller en veninde, der altid vil stå klar og massere dig. Den anden fordel ved at vælge en foamroller frem for en massagepistol, det er, at du når et større område ad gangen. Så på den måde, så sparer du tiden. Medmindre du ved, at der er et specifikt område, du virkelig har brug for massage, jamen så massagepistolen helt klart bedre. Men hvis det handler om generelt at varme musklerne op, øge blodtilførslen, øge range of motion inden træning, jamen så vil jeg faktisk anbefale at bruge en foamroller, fordi at det går lidt hurtigere, og du kan nemmere komme i gang og få blodtilførslen ned i kroppen. Så er der den tredje fordel ved at vælge en foamroller. Det er helt klart prisen. Hvis ikke man vil op og investere flere tusind kroner i en massagepistol, så kan du altså få en foamroller til væsentligt mindre. Den foamroller, som jeg har her, den er 100% organisk. Den er lavet af naturmaterialer, lavet 100% af kork. Så den er godt for miljøet, og den har en rigtig god skridsikker overflade. Den kan man få for 249 kroner inde på min hjemmeside nfit.dk. Så det er helt klart, den anbefaler jeg helt klart. Jeg har prøvet alle mulige forskellige. Jeg har også en foamroller som denne her, hvor der er de her dutter på. Men jeg ved ikke, jeg bruger faktisk ikke den her særlig tit. Jeg bruger faktisk mere den her, fordi jeg netop anvender den til ikke at komme dybt ned i de små muskelgrupper, men jeg bruger den inden min træning og efter min træning til at varme musklerne op. Og så det sidste spørgsmål, du skal spørge dig selv om, inden du vælger, hvilket produkt du gerne vil anvende, det er, hvilket produkt vil jeg bruge kontinuerligt? Og når jeg siger kontinuerligt, så mener jeg cirka 3 gange om ugen, og du skal i hvert fald afsætte et kvarter til det, for det virkelig giver noget. Så det skal du spørge dig selv om, og det jeg mener, som er fordelen med foamrolleren, det er nemlig, at du når et større område ad gangen. Så du skal nok investere lidt mere tid på at massere dig ordentligt igennem med en massagepistol, end du skal med en foamroller. Og så husk på, at en massagepistol eller en foamroller ikke er alt arbejdet. Altså det gør ikke alt for dig. Det er ikke kun derfor, du får en bedre fleksibilitet og en bedre mobilitet. Det handler om de rigtige øvelser. Jeg vil også kombinere det med dynamiske stræk, som jeg nævnte tidligere. Jamen det har alle sammen en indflydelse på din mobilitet, din bevægelighed, din holdning. Jeg håber, det var svar på fordele og ulemper ved massagepistol og foamroller. Men det var min personlige vurdering, og jeg vil rigtig gerne høre jeres feedback og jeres egne vurderinger af det, så jeg også kan blive klogere på, hvordan I tænker omkring det.